Der har jo været mange studier af snart sagt alle vulkaner på jorden, men det her område har vi ikke rigtig angrebet, fordi at det er meget højtliggende, og det er svært at komme derop. Det er faktisk den højeste vulkan i hele Patagonien, eller højeste bjerg i hele Patagonien, som man kalder den The Roof of Patagonia. Man har hele tiden troet, at den her vulkan var fuldstændig inaktiv, måske død. Men så har man så nogle nylige undersøgelser fundet ud af, at der faktisk er seismisk aktivitet, og at jorden hæver sig omkring 11 cm om året på den her vulkan. Så der er klar evidens for, at der faktisk er aktivitet, og at der er mulighed for, at man kan få nye udbrud. Det er jo så pludselig meget interessant, fordi der bor en masse mennesker i området. Nu er vi nået til basecamp, og det er den nederste basecamp på Dumuyo, så vi er 3000 meter over havets overflade. Og alt det grus, som man kan se i forgrunden, er i virkeligheden blokke fra alt, hvad vi kan forvente at se højere op på bjerget, som er blandt andet de lavaer, vi gerne vil op og tage prøver fra. Så den giver et rigtig godt repræsentativt indblik i, hvad der findes ovenover, hvor vi står lige nu. Vi er meget interesserede i lige præcis det her område, fordi det ligger lidt forskudt bag ved selve Andesbjergene og den række af vulkaner, vi ser hele vejen fra nord til syd i Sydamerika. Og den række af vulkaner er jo en del af det, man kalder The Ring of Fire, som går hele vejen rundt om Stillehavet. Og den vulkanisme er jo forårsaget af, at vores oceanbundsplader dykker ned i kappen og frigiver en masse vand, som får kappen ovenover til at smelte. Og det gør, at man har ligesom sådan en fin perlerække af vulkaner, der står på en linje hen over den her oceanbundsplade nede i kappen. Så det er ligesom den vulkanisme, subduktionszone-vulkanisme, vi forventer, mens den her Dumuyo-vulkan, den ligesom ligger lidt forskudt bagved, hvor vi normalt ikke finder vulkanisme. Man kan se seismisk, at der er et eller andet form for magma nede i jorden nede under. Meget mere end det, man kan se ude under de her hovedsubduktionszone-vulkaner oppe i Andes. Men det er meget svært at se, om det er en masse små magmakammer eller et meget stort. Og hvis det er et meget stort, så kan det ligesom være analogt til nogle af de her meget store magmakammer, man ser under Yellowstone Parken i USA eller den centrale Andes. Dumuyo-vulkanen, der kan vi jo se ude i felten, at det, der kommer ud, det er sådan noget meget silikrige magmaer. Og de silikrige magmaer, de er så tykt flydende, at de kan stort set ikke flyde, så de hober sig bare op oven på krateret og danner det, man kalder domer. Og det sker jo så nogle gange, at magmaet lukker af for det næste magma, der gerne vil op, og for alt det gas, der gerne vil slippe ud. Så får man en eksplosion, og så kan den dome, der allerede er dannet under udbruddet, den eksploderer. Så en af de ting, vi observerede nede i en af de her dale, hvor der er utrolig meget aske og lag fra vulkanen, det var, at der var et lag, som bestod af næsten ren blokke og sten fra en af de her domer, som var eksploderet i stykker og er i hvert fald kommet op til 10 kilometer væk fra vulkanen. Så det viser jo også, at det kan være ekstremt eksplosiv, den her vulkanisme. Og det er selvfølgelig en af årsagerne til, at man er meget bekymret for, om den kunne gå i udbrud, den her vulkan, fordi det godt kunne blive meget eksplosivt. Så vi håber selvfølgelig, at vi kan komme det nærmere ved geokemisk og se, om det er meget homogen, ensartet sammensætning af magma. Det vil indikere, at det var sådan et stort magmakammer, eller om det er meget forskelligt. Generelt, når vi skal beskrive bjergarter, så det første, vi gør, er at lave detaljerede beskrivelser af dem i tyndslib. Når vi kigger på dem i mikroskopet, så tillader det os at se alle de krystaller, som er til stede, og så giver det os et meget bedre grundlag for at kunne analysere prøverne bagefter.
De informationer, vi får ud af prøverne, afhænger af, hvilken metode vi benytter. Så for eksempel kan vi bruge analyser af krystallerne til at estimere tryk- og temperaturforholdene i magmakammeret under vulkanen lige inden udbruddet sker. På den anden side så kan vi bruge vores isotopmålinger til at kortlægge præcis, hvor lavaen kommer fra, eller hvor magmaet kommer fra. Indtil videre kan vi se på nogle af tyndslibene, at vi decideret har det, vi nærmest vil kalde glassplinter, som ligger omkring nogle store krystaller, som er også den type af lava, som laver de her ekstremt eksplosive udbrud omkring domerne. Og det er en proces, som kun kan forekomme, hvis magmakamrene er meget store og er bevaret over ekstremt lang tid. Så vi ser sådan set god overensstemmelse med det, vi observerede ude i felten, med det, vi ser i tyndslibene. Med geokemiske undersøgelser, der kan vi jo ikke forudsige, hvornår det næste udbrud kommer. Men det vi kan gøre, er at rekonstruere de forrige udbrud, sådan så vi ved, hvad for en type udbrud vi har med at gøre, hvilken type lavaer er det, og hvor voldsomt vil det så blive, hvis vi ser en udbrudssituation i fremtiden. Og den viden er også særlig relevant på Dumuyo, hvor vi i øjeblikket observerer aktivitet, men faktisk ikke har en stor fornemmelse af, hvad for en type udbrud det er, vi har med at gøre, fordi der ikke har været historiske udbrud. Så vi er nødt til at rekonstruere i forhold til at inkludere den viden i en potentiel handlingsplan til at hjælpe med at beskytte lokalbefolkningen.